Der stod noget på papiret. Der står noget ungdomsspring, parkour, sådan noget dans. Det er sådan lidt en kombination faktisk, både for drenge og piger jo. Så har vi noget udendørs fitness, noget kampsport, og så har vi i vores hal en møgkedelig tv-stue, som vi tænker, der kunne døbes om til en tredje halvlejsstue. Et eller andet. Med noget bordfodbold, eller for ligesom at trække dem ind og lade dem blive ekstra. Ja. For at skabe den tredje halvleg, de ikke får i omklædningsrummene, fordi de bruger dem ikke. Nej. Yes. Er der en gruppe, som har bare tænker, ja, vi sidder bare med det noget vildt godt? Altså, lad nu være sådan skid. Det gør de alle sammen. Det gør de alle sammen. Ja, det er også. Det er også, ja. Vi tager bare den næste gruppe lige ved siden af. Hvad har I snakket om? Jamen, det er jo en skytteforening, Ja. der skal til at i gang med at opgradere vores baner. Ja. Men vi tænker, at det er også den samme gruppe. Samme gruppe. Der, tror jeg, det er meget. Og hvad kan vi gøre? Jamen, det er klublokale, og få det med også, og sådan det er rart at være i, og det ikke ser så gammelt ud. Skabe noget fællesskab omkring. Ja. Så, og aktiviteter og sådan. Jamen, det er jo lige det. Hvad skal man så gøre i sådan et lokale for at fange dem? Det sidder vi lidt og snakker om. Det prøver jeg at finde en løsning på. Det er ikke nu. Vi kan tage den videre om lidt, så kan vi se om ikke... det kan I tage med videre, alle sammen. Tag det med hjem her. Du skal se, nu tager vi. Men den er så, fordi en ting er rigtig tit, så vil vi gerne have noget mere aktivitet, men det kræver også en eller anden form for rum. Og som vi startede med at sige, jamen, der kan tit være behov for at bygge en hal, eller bygge en sal. Men nogle gange kan man i hvert fald starte med at se, hvad kan vi gøre med det, vi har i forvejen. Nu tager vi lige en lynhurtig, det er 3 minutters runden. Diskussion hos brugerne, og det er en, som I gerne må tage med videre. Det er i forhold til de aktiviteter, som vi lige har snakket om. Hvor mange af dem kan så få plads ved, at man enten opdeler hallen med et net, eller den dyre løsning med en væg, ligesom den der, men eller også bare nettet, der kan trække for. Eller de sale, man har, de deles op. Det kan også være, at hallen bare kan deles op af to forskellige aktiviteter. Så det er med brugeren på nye tidspunkter. Booking. Skolerne booker nogle steder fra 8 til 15. Præcis booking. Hvornår er der nogen i hallen, hvornår er der ikke nogen i hallen? Hvad er det for en ledig tid, der er? Kan det give noget? Kan man være lidt mere fokuseret på det? Få noget tid til nogle af de aktiviteter og for nogle af de målgrupper, som vi snakker om. Brug andre lokaler. Jeg snakker om det der depot, der var fyldt med noget, som enten så er det rigtig sjovt at lege, og så er der nogen, der synes, at det skal man ikke gøre, for så bliver det slidt for hurtigt. Altså det kan være nogle af gymnastikredskaber, men det kan også være noget, som man ikke bruger særlig tit, som måske lige så godt kunne stå i et depot 2 kilometer væk, fordi at det betyder ikke noget. Man bruger det kun én gang om året. Den ene gang om året kan man godt køre ud og hente det i trailer. Det kan også være en mulighed. Det kan også være mødelokalet, som ligesom her, er det et mødelokale? Nej, det er en multisal nummer 5, ikke? Nu er det et mødelokale, men det kunne lige så godt nogle af de mødelokaler, der står rundt omkring, som hvor der står møde 3, 4, 5, nogle lettere borde, lidt andet gulv på, så kan det bruges til yoga, det kan bruges til nogle af de her fitnessaktiviteter. Caféområdet ser vi også mange steder, jamen der sidder ikke så mange i den der tredje halvleg. Få ryddet bordene, stolene væk det meste af tiden, og så lave det til aktivitetsområdet, og halvdelen af det, så kan det godt bruges til at være et aktivitetsområde. Så det er jagt ud områderne. Tænk, hvad har vi lige nær på, der kan gøres noget ved? Og så den sidste del, det der nye indretning og nye faciliteter. Hvad er der behov for at kunne til det i forhold til at kunne lave nogle af de her aktiviteter? Men det er en god idé nogle gange at tænke i det midlertidige først. Hvad kan vi gøre, mens vi prøver om aktiviteten er holdbar? 2 minutter blev det til, at I får lov til at snakke ude i